Jamen, jeg hedder Morten, og jeg er projektleder hos HBH Totalbyg og har været det siden 2019. En typisk arbejdsdag for mig, det er, at jeg går ud og besøger pladserne. Vi har typisk 3 til 5 projekter kørende sideløbende, og deltager selvfølgelig i bygherremøder og byggemøder og sikkerhedsmøder. Har meget kontakt med håndværkerne, og jeg er bindeledet hjem på kontoret, hvor vi jo blandt andet har egen tegnestue og egen produktion. Det fedeste ved at være projektleder i HBH Totalbyg, det er, at du har fingrene i alle processer. Som projektleder i HBH, der er vi meget inde over alle facetter, både i selve projekteringen og udførelsesdelen, men også selve myndighedsbehandlingen og alt det, der går forud, inden byggeriet det starter. Den største udfordring med arbejdet som projektleder, det må være, at byggeriet er en dynamisk proces, og der kommer hele tiden ny viden og nye krav, som projektlederen skal være opmærksom på og kunne viderebringe til både håndværkere og ingeniører med videre. En god projektleder, det er en, der sørger for at nå målet, komme i mål til tiden, med kvalitet for øje, gøre andre gode. Det tror jeg, det er faktisk essensen i at være projektleder. Det mest tilfredsstillende i jobbet som projektleder, det er, at en bygherre efter et byggeri anbefaler en videre til andre. At man selv efter en byggeproces, som kan være med opture og nedture, kan ud i et resultat, som også giver en tilfreds kunde, så har man opmålet.